alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så i dag, der vil jeg gerne lave et London haul, fordi jeg næsten lige har været i London på sådan en weekendtur med min mor. Og så tænkte jeg, at jeg vil gerne vise til jer, hvad jeg har sådan noget købt. Men lad os egentlig bare komme. I Primark har jeg sådan købt 4 par solbriller. Det første par er sådan rimelig grimt, det har jeg sådan fået af min mor, fordi vi har sådan lidt en intern joke med de her. Fordi hun købte også et par i grøn, og så tænkte vi, der har også været et billede på Insta. Hvor jeg havde det her på sammen med min mor. Altså, I kan selv bedømme. Altså, de er ret grimme. Hvis I nu skulle være interesseret i dem, så koster de 1 pund, og de er sådan, hører sådan en eller anden ting med, som man kunne dem ned i. Så har jeg købt de her runde solbriller her med sådan nogle blomster på, op øverst i sådan nogle pastelfarver, og så kan man ikke sådan rigtig se sådan igennem, jo en lille smule, men til sådan sølv her. Og så koster det sådan 3 pund. Det næste par er de her, de er også rimelig grimme, men det er også lidt en intern joke, jeg har med en veninde. Og ja, der er blomster hele vejen rundt, og de koster 3 pund, og er sådan rimelig dårlig kvalitet. Og de sidste, som nok er min yndlings, og dem, jeg har købt i Primark, er de her runde nogle. Jeg har et par billeder med dem på min Instagram. De er sådan sorte med sådan en tyk kant rundt om, og så har de sådan en tynd stel. Her. De koster også 3 pund. Så købte jeg sådan 2 ankle brush, en sådan en lille og stor, fordi jeg tænkte, at den lille her, som kostede 1 pund, vil jeg bruge som øjenskyggeblænding og børste og sådan, og det fungerer den faktisk meget godt til. 10 kroner, det har jeg ved. Og den anden, det er sådan en større ankle brush, som jeg tænker, at jeg vil bruge som bronzerbørste, fordi den egentlig har, den er sådan lidt, så, ja, den kostede 1,5, så det kostede sådan noget 25 kroner til sammen. Så har jeg også købt sokker i Ease, så kedelig jeg nu er, til 2 pund, og ja, det er ankelsokker, så der er ikke sådan noget med dem, de er sådan rimelig simple. Og ja, 2 pund for 7 ankelsokker. Og så købte jeg også sådan 50 elastikker for 1 eller 2 pund, tror jeg. Da vi så kom ned i afdelingen, hvor der er nattøj, der blev jeg sådan helt starstruck, for der var jo Minnie Mouse og Ninja Turtles og sådan noget, ikke? Men det, der sådan virkelig tog mig med storm, det er de her natbukser her. Vi finder Jake. Altså, jeg blev bare sådan helt starstruck, sådan helt... Jamen her, den bliver nødt til at eje. Det var bare sådan... Det finder Jake, mor! Det finder Jake! Men det er de her Adventure Time natbukser her. De kostede sådan 7 pund. Den sidste ting, jeg sådan købte i Primark, var den her t-shirt her, for med det Reese's logo på. Som også købte de deres nasser i afdelingen. Men jeg tænker, at jeg bruger den sådan til hverdag. Jeg ved ikke rigtigt. Altså, den er lidt, sådan lidt kikset på en eller anden måde. Men ellers ville jeg bare bruge den som nattrøje, fordi den er sådan high-low nederst, og jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg synes. Men den kostede 5 pund, og jeg købte sådan et par sorte jeans i Forever 21, sådan nogle helt normale. Jeg tror, de hedder mid-waist slim jeans, fordi jeg prøvede dem, der hed high-waist, og de gik sådan op over navlen, og det var bare sådan, ah, det tror jeg ikke lige. Men altså, de går sådan cirka op som high-waist i Danmark, og de er en størrelse 27, og så kostede de 15 pund, så det var 150 kroner, og ja, det er ikke sådan voldsomt dyrt for et par jeans. I Forever 21 også, der købte jeg den her crop top her, hvor der står babe over det hele. Det er en størrelse small, og jeg tror, jeg gav 7 pund for den, cirka. Så var jeg i Zara, fordi jeg gerne ville købe sådan en gul læderjakke derinde, men det blev det ikke til, fordi den var kajegul i stedet for sådan rigtig gul, og jeg tænkte sådan lidt, what? Men så fandt jeg den her mega basic t-shirt til 4 pund. Virkelig, virkelig lækker blød, og det er sådan en størrelse small. Og den har striber, der er sådan hvid og lyseblå og mørkeblå og sådan en eller anden form for gul. Ja. Den er virkelig, virkelig flot den her, og virkelig cute, og jeg tror ikke rigtig, at der er så meget mere at snakke om den her. Så jeg købte de her culotte bukser her, og de er sådan fra noget, der hedder den der butik, den hedder Bershka. Det er en størrelse 34, de her, og de er sådan grå med striber, og de er sådan virkelig kulotte, og de sådan har virkelig sådan tykke ben. De har kostet 20 pund, og de er virkelig lækre. Min fake læderjakke er sådan gået sikker, så jeg har kun sådan min oversize. Det er min jakke. Og så sagde jeg sådan til min mor, hey mor, vil du give mig den her jakke? Jeg mangler ligesom lidt en jakke. Det er min jakke, den passer ligesom ikke rigtigt til det hele. Så jeg fik den her jakke her, som er sådan lidt en bomber jacket. Uden rigtig at være det, fordi den har sådan en virkelig tynd stof, sådan virkelig, virkelig blødt. Og den er for American Apparel i en størrelse medium. Og den går sådan lige op over sådan hoften-agtig. Og den har den her rosa, virkelig cute farve. Den kostede 78 pund, tror jeg. Så den er ret dyr, den her. Men den er virkelig, virkelig lækker, og jeg er super, super glad for, at min mor vil give mig den. Så var vi også i MAC inde i sådan et magasin, tror jeg godt, man kan kalde det, hvor der bare er sådan lidt flere mærker.
Og min mor, hun købte sådan noget, og jeg, min mor, hun sagde, at hun gerne ville give mig sådan en øjenskygge, hvis jeg gerne ville have det. Og det ville jeg gerne, så jeg købte den her, som, eller jeg fik den. Det er Kokette, som jeg vil bruge til min øjenbryn for nu af. Og den er sådan, den er sådan støvet brun farve, sådan koldtonet. Og den er virkelig, virkelig god. Den er ikke alt for pigmenteret, eller den kostede 14-15 pund, tror jeg. Ikke sådan voldsomt meget billigere end i Danmark, men den var en lille bit smule billigere end i Danmark. Så var jeg i Superdrug, hvor jeg købte det her Sleek Face Contour Kit i Light. Der er sådan en bronzer med, og sådan en highlighter. Highlighteren, den er virkelig god, sådan virkelig pigmenteret, og sådan virkelig flot, og det var sådan, altså ved, glosen lige, sådan virkelig. Og det er sådan en dejligt stort spejl nu. Og så kostede den 7 pund, og det var bare sådan 70 kroner for det her. Og det er virkelig pigmenteret, og det holder virkelig godt, og sådan holder sådan virkelig hele dagen-agtig. I Superdrug også, der ledte jeg sådan lidt efter sådan noget nyt til min øjenbryn, fordi jeg har sådan brugt det samme igen og igen og igen, og det har været sådan meget, min øjenbryn var meget mørke og meget markante, og havde ikke rigtig nogen form. Det var mere sådan det samme, jeg sådan kørte i. Så jeg var ude på udkig efter sådan en eyebrow pencil ting her. Og jeg havde set den her i Danmark. Den her, den kostede sådan 3 pund i London, i den der Superdrug der, så jeg tænkte, altså, hvis den er dårlig, så er 30 kroner ikke særlig mange penge at bruge på sådan en øjenbrynsblyant. Og hvis den så er god, så er det jo bare fantastisk. Jeg har købt den i 002 Hazel. Den er forresten fra Rem, der hedder Eyebrow Pencil. Hvis du kender mig privat, så har du nok observeret, at jeg har været rimelig mange gange på Starbucks, imens vi har været i London. Og på en af de der Starbucks der, der kan man købe sådan nogle her plastik-lignende termokopper-ting. Eller det er plastik, til 10 kroner, eller 1 pund stykket, og det var bare sådan, I need to have these, please mommy, would you sponsor this to me, please. Og så sagde jeg, ja, så ind de her. Jeg tænkte, at jeg var i London, vi var på Starbucks rimelig tit, og vi har ikke særlig mange Starbucks i Danmark, så vi måtte tage lidt af Starbucks med hjem til Danmark, så jeg tog dem her med. Så var vi på sådan et dobbeltmarkedting nede sådan en mega lang gade, hvor at, jeg så de her solbriller i vinduet på en butik, der lå der. Ja, det var de her, og de kostede sådan 10 pund, og jeg var nødt til at have dem med hjem, fordi de er mega fede, og de lignede ikke rigtig nogen af de andre, jeg havde set. Og de er lige store nok til at være sådan nogle John Lennon-briller, men de er sådan ikke for store, så man slet ikke kan se ens øjenbryn, når man har på. Og der er sådan en grøn, blåt flueglas, og der kommer faktisk også sådan en lisag-halløjsovs dæmt op, når jeg er på ferie. Jeg skal bare lige finde noget dernede, og så yes. De er virkelig 10 pund værd, de her, så de er virkelig lækre, og jeg ved ikke på hvad butikken her. Desværre, i den der butik også, der kan man få sådan nogle virkelig søde armbånd. Og det er sådan nogle, hvor der er sådan et ting på, og så er det sådan elastik rundt om. Så jeg valgte dem alle sammen i rose gold. I Victoria's Secret, der gav hun mig den her Eoso 60. Fragrance mist, men sådan en body mist ting her, den kostede 14 pund. Og den anden, den hedder Bombshell. Og den, altså, det er min yndlings. Og den dufter også lidt sådan godt. Den dufter sådan lidt mere frisk, sødt i det, hvor den her, den er sådan meget sød. De er virkelig lækre, og de kan virkelig anbefales, så hvis du lige kommer forbi en Victoria's Secret, så prøv lige at dufte den her. Så vil min mor også give mig den her, som er sådan en bralette. Med sådan noget blonde halløj, som sådan er sådan blonde her, og så er sådan en nude farve indenunder. Jeg tror, den koster 27, den her, 27 pund. Og ja, og man kan også få det i sort, og i lilla, og i blå. Senere på dagen, der gik vi ned på sådan en anden gade, som er sådan der, hvor alle de fede vintage butikker ligger, af de her fede genbrugsbutikker. Så min mor og mormor, hun havde klippet ud af sådan et avis, jeg tror, det var sjællandske. Er du nu? Gik ned den her gade her, så kom vi forbi sådan en der butikker der, som var skrevet i den her avis. Og så så jeg den her taske. Sådan den her virkelig lækre taske. Foran her, der er sådan en lomme, en lille en, og så indeni. Her er der en lomme, og så er der sådan en stor brug. Og den er virkelig lækker og virkelig handy. Og det aller sidste, jeg købte på den her tur her, var da vi gik længere ned den her gade her. Der stod sådan, han havde sådan en stand udenfor, på den her gade her, hvor han solgte noget genbrugstøj. Og vi havde været inde i sådan nogle genbrugsbutikker og sådan noget. Jeg ledte efter sådan en
en lidt vintage jakke. Så da jeg så den her, så ville jeg gerne prøve den og sådan noget. Og den kostede kun 10. Og så fandt jeg ud af, at den jeg gerne eje, og den er for den første. Den er lidt svær at vise. Den har sådan nogle ærmer, hvor der er blå på, så der er en grøn stribe, og så en gul stribe. Og så er det hvidt, og så står der Lacoste i den ene side, og i den anden side der er sådan en lille Lacoste logo med sådan en... Det var egentlig alt for mit London-haul. Jeg håber, at I har nødt til med, og hvis I godt vil have flere videoer som den her, så smid et like. Abonner til min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!